Hejsa, i dag der skal vi kigge på den her Morbico V Union Premium Playmat Collection fra Crown Scene i dag. Vi skal lige se boosterpakkerne, vi skal lige se jumbo-kortet, og vi skal lige se de her fire kort, og vi skal lige se den der playmat, der ligger indeni. Der står nemlig her om bagpå, at du får de fire kort dermed, så du med ligesom det store kort, og så får jumbo-kortet, og du får faktisk et trænerkort med, og du får en playmat med Marnie og Morbico. Og du får 5 boosterpakker fra Crown Scene i dag, og du får et kodekort også. Men vi åbner da lige og kigger, hvad der gemmer sig. Den kommer der. Jeg synes da lige, vi skulle starte med at kigge på den her playmat her. Så kan jeg da bruge den resten af videoen. Den er da meget nice. Vi får lagt den her. Husk. Den er faktisk rimelig fed. Ja, den synes jeg selv i hvert fald. Nå. Så kan vi lige der. Så kan vi lige tage det her herover. Og så kan vi lige kigge på de her kort her. Så tager jeg dem lige ud en gang. Kodekortet. Og der var det her trænerkortet. Og så tager vi da lige de her ud. Så vil jeg lige lægge dem rigtigt. Sådan der. Og det er faktisk det samme som jumbo-kortet også. Lægger vi lige den til siden. Og så tager vi da lige boosterpakkerne op. Der er jo 5 styks. Og jeg har jo en giveaway her på mine 50 subscribers, og der har jeg simpelthen tænkt, at en af de her pakker her skulle være til giveawayen. Så jeg tænker, at det bliver den midterste pakke, der ryger i giveawayen. Og jeg tænker, at når jeg når 100 subscribers, så kommer der en ny giveaway. Måske med nogle andre pakker, eller noget helt andet. Men lad os da lige kigge, hvad der kan gemme sig i de her pakker. En Tangrowth non-hollow. Og en Luxury non-hollow. Sådan der.
må der bare gerne komme noget godt. Kom så. Yes. En UV. Fedt. Den smider vi da lige i et sleeve. Så kan den få lov til at stå i det. Kom så. En Keldeo fra Trænergalleriet. Og en non-holder. Hvis du kunne lide videoen, så subscribe til kanalen. Så kommer der flere. Og så kommer der flere giveaways, så har du en chance for at vinde noget af dem jo. Og så tænker jeg, at vi bare ses i den næste video. Hej!